Hej ah, så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu da lidt inden for Casio for øhm, jeg har faktisk lavet noget siden sidst Og det vil jeg lige hurtigt løbe over og vise øhm, og jeg har også nogle små ting, som jeg gerne lige vil snakke om øhm, inden vi sådan rigtig går i gang med episoden øhm, jeg har fået lavet det her Og I tænker måske, hvad fanden er det? Er det nu et nyt storage room? Hvad er det her? Ja, på en måde lidt, men det er ikke sådan et main storage room Det er sådan bare til tre items, som jeg så vil crafte om til noget andet og så det output jeg får, det skal så sendes ind i en kiste og så kører den hele vejen under jorden og over i mit øh, testroom, så det vi har tænkt os at gøre øh, det er simpelthen det mad som jeg har i hånden lige nu det er, øh, det er rigtig rigtig smart at have den mad, fordi det kan godt være, at det tager lidt tid at lave, men hvis man sætter et ordentligt øh, system op, sådan så det er det nemt at lave, sådan så at man har alle ressourcerne lige ved hånden øh, og ikke rigtig skal løbe rundt og finde efter dem, og man kender recipen til at lave det her, som er, jeg tror, det er æg, sukker og, og så pumpkin. Øh, så ja, det er simpelthen det, vi skal have lavet her. Vi skal have lavet sådan et, øh, et crafting rum til, til det her pumpkin pie her, og øh, det vi har tænkt os at så gøre... Det er, at vi måske putter en, øh, en kyllingefarm her, øh, og alle æggene de flyder så ned i de her kister her. Og så laver vi en, øh, en sugarcane farm, og vi laver et, øh, et pumpkin tower. Så, øh, så på den måde så får vi sukker, vi får pumpkin og vi får æg. Og, øh, og så kan man egentlig bare stå her i midten, tage en masse af hver ting, og så bare stå og crafte det. Når man er færdig med at crafte det, så lægger man det ind i en kiste, og de flyder så automatisk ned i vores madkiste, der er nede i vores storage room. Og hvis der kommer overflow på æggene, har jeg tænkt på også at sende dem ned til, øh, til æggekisten. Og, øh, og måske også med sukker og pumpkin. Men det er i hvert fald noget, som vi skal have bygget. En ting, som vi skal bruge, det er en hel masse hoppers det her. Og vi har jo farmen over i øh, spawnchunksene, og øh, der tænker jeg, der kan jeg vel godt tage lidt, men det er altså ret mange. Så jeg tænkte måske, at man kunne lave et minecart-system, som samler det op og kørte det hele vejen derned. Men det skal jeg lige have fundet ud af. Hvorfor løber der en kylling rundt hernede? Færdig nok. Well... Ja, um, yeah. det er i hvert fald et projekt, som vi skal lave den her episode. og lave den her uh, mad. Hvad kan man kalde det? Bageri eller sådan noget? <laughs> det ligner ikke rigtigt et bageri, men det er i hvert fald det, som vi skal bruge det til. Um, en ting, som jeg gerne lige vil snakke om. Det er nogle af de serier, som jeg har på min kanal. Det er ikke så meget med Cassiopeia at gøre. Overhovedet faktisk. Um, det er bare med hensyn til min kanal og sådan noget Fordi jeg har ikke særlig mange serier um, Jeg havde, nu kan jeg lige prøve at gå dem lidt igennem Alle dem jeg kan huske i hvert fald Og alle dem som jeg har lavet her for nylig Den der Outlast serie, den startede jeg lidt op igen um, Problemet er bare at det er ret uhyggeligt Og, uh, og det er egentlig ikke rigtig noget som jeg nyder at spille så meget Jeg, jeg vil lige sådan, prøve at tage det op fordi jeg at se Okay, uh, skal vi ikke lige jeg tænkte bare sådan, skal vi ikke prøve at spille det igen og sådan noget. Og da jeg spillede det, så kunne jeg godt mærke, okay, det her det er egentlig ikke så sjovt. Det er mere sådan, sådan uhyggeligt noget. Det, det er ikke det sjoveste at spille, synes jeg. Så derfor så valgte jeg ikke rigtig at lave flere episoder af det. Um. En anden ting, det er den her speedbelt serie her, som jeg havde. Og øh, den var egentlig meget god. Jeg kunne meget godt lide serien. Problemet er bare, at det er egentlig heller ikke så sjovt at sidde og lave. Og øh, sidde og bygge i øh, to timer for så at klippe det sammen osv. Øh, det, det er ikke lige mig, tænker jeg. Øh, det er ikke lige det, jeg er den største fan af at lave. Så derfor så. Ja, det kan godt være, at der kommer flere af dem, men, men det er ikke sådan en fast serie, jeg har. Ligesom en Survival Games video, der, der er heller ikke nogen sådan en fast serie. Det er mere bare sådan, okay, en gang imellem, så kan jeg godt lige spille Survival Games op og... Oh. En gang imellem kan jeg godt lige spille survival games, og så, så, kan jeg godt lige optage dig sådan. Det kunne da være meget hyggeligt. Så det laver jeg en gang imellem. Øhm, men det er ikke noget, I skal forvente, at der kommer så meget af, af den her speedbuild, heller ikke øhm, Duckcraft, der ja, øh, yeah, det kan jeg vel lige så godt sige. Jeg spiller ikke længere på Duckcraft, fordi at øh, her, han sagde, at, øh, at han godt kunne mærke, at der ikke var særlig meget aktivitet for nogen brugere inde på den her server her. Og... Øh, og det er også ikke nok, jeg spillede ikke særlig meget inde på Dogcraft. Og det er simpelthen af den grund, at jeg har ikke rigtig... Hvad kan man sige? Jeg har ikke rigtig lyst til at sætte mig ind i så mange mods, og det er ikke lige mig at spille moddet. Jeg er mere sådan den der vanilla type. Øhm, forstå mig ret, altså det, det, var hyggeligt nok at spille derinde, og alle de mennesker, der var derinde, de er mega flinke og sådan noget. Og øh, det var et godt community og sådan noget. Men moddet, det er ikke lige mig, desværre. Så så der valgte jeg simpelthen at, øh, at sige, ved du hvad, hvis, det, hvis, det er, hvis du er ude i at skulle smide nogle inaktive brugere ud, så, så tror jeg, at det ville være godt valg at smide mig ud. Så øh, man kan godt sige, at på en måde selv valgte at leve, øh, men han lagde ligesom op til det ved at sige, okay, inaktive brugere, træd frem og se, at, øh, at hvis I ikke vil være her mere, så ja, så hop fra nu. Fordi at det her, det, det gør mærke, at vi, har brug vi skal have plads til nogen. Nogle aktive brugere i stedet for at bruge pladsen til, til en aktiv. Jeg ved ikke, hvordan man kan forklare det bedre. Men jeg håber, at I forstår mig. Og øh, jeg spiller dermed ikke længere på DogCraft serveren Så den er lukket lige nu. For ligesom at gøre en lang historie kort. Så har jeg kun min Cachopaya-serie. Ja. Øhm, yeah. Jeg har vel kun Cachopaya-serien. Og så nogle vlogs engang. Men det, det kan man vel også lave. Men jeg har kun min Cachopaya-serie. Det, det er måske lidt... Lidt, øh, lidt, småt. Så, øh, så, jeg synes, at jeg ude ser, jeg der ser den her video lige nu, I må gerne komme med nogle forslag til, øh, til hvad jeg kan lave som, som en serie. Fordi indtil videre, så har jeg kun Kajup Og jeg gider ikke, at altså, I må selvfølgelig gerne skrive, hvad I har lyst til. Men sådan noget med, kan du ikke spille survival games og sådan noget, det, det, det er lidt mainstream på en eller anden måde, men på den anden side, så er, det, så er det også lidt sjovt en gang imellem. Så hvis der er nogen, der skriver survival games, super, men den har jeg allerede sagt, at øh, der kommer ikke en fast serie op med det. Så øh, ja, hvis I i hvert fald har nogle kreative forslag til, til et eller andet, som, som kunne være sjovt at lave, så, øh, så skriv dem da gerne til mig i en kommentar, og så skal jeg med glæde læse dem og, og svare på jeres kommentarer osv. For det elsker jeg at gøre, jeg elsker at svare på kommentarer. Øhm, um, men ja, yeah. vi, øh, vi har snakket 7 minutter nu, men jeg synes virkelig, at det her det var vigtigt at få ud til jer, og jeg ved, at der er mange af jer, der elsker de her kashopeia videoer, øh, men det er altså ikke det eneste, vi kan lave på den her kanal her, vi bliver nødt til at lave et eller andet andet, øh, og jeg har lyst til at lave et eller andet jeg har ikke bare lyst til kun at lægge kashopeia videoer op, men jeg synes, vi skal i gang med dagens projekt, vi har snakket i 7 minutter, det er allerede næsten halvdelen af videoen, det er allerede for meget, så lad os skynde os og hoppe videre, til projektet. Jeg ved ikke om I har lagt mærke til det, men jeg er typen der skifter texture pack rigtig rigtig tit. Lige nu så spiller I med øh, Mathias default pack, øh, en som han egentlig ikke rigtig har offentliggjort men som jeg bare har. Øh, og så har jeg taget neon clay ind, fordi at jeg kan ikke rigtig lide farverne på det clay som der er i Minecraft. Den, altså sådan, Lige nu. Så derfor så har jeg en anden farve, orange, så anderledes ud, grå, blå, skal vi prøve nogle af de forskellige her, der, eller jeg kan allerede se den blå. Men der er i hvert fald forskellige, eller sådan nye farver på det, sådan så det ser mere neonagtigt ud, og det kan jeg utrolig godt lide. Så derfor så spiller vi med den. Øh, jeg ved så ikke om I kan lide det, men det, det er det ikke rigtigt, det der betyder noget. Når det er mig der spiller, <laughs> Okay, men i hvert fald, øhm vi skal til at gang med det her deroppe, og øh, det som jeg gerne vil starte ud med, det er simpelthen at lave en kyllingefarm. Så, det vi skal bruge, skal vi lige hurtigt skaffe ressourcerne, øhm, vi skal i hvert fald have nogle hoppers. Har vi ikke nogen herinde? Hoppers? Nop. Øh, nope. Okay. Jo, ni. Det må vel være fint. Nej, vi skal også lave hoppersystemer. Vi skal i hvert fald have en masse hoppers. Øh, eller ikke hoppersystem, vi skal lave sortingsystem system deroppe. Så øhm, vi skal have en masse hoppers, vi skal have noget carpet, sådan så at de ikke glitcher ned i den her hopper her. Så skal vi ikke tage noget sort noget, sådan så at det ikke er samme farve som kyllingerne. Så skal vi have nogle byggebloks, og hvad har vi bygget deroppe? Øh, uh, vi har bygget ud af slabs, så skal vi ikke lige snuppe nogle af dem med. Det synes jeg lige vi skal. Vi tager lige en ekstra stak. Så, øhm, okay, hvad mangler vi? Åh, oh, vi kan lige hurtigt tage sådan en her med. Bum. Sådan der. Og så nogle stiger. De er også gode lige at have, hvis vi skal derop. Selvfølgelig, vi skal have æg med. Det må vi. Øh. Okay, vi smutter lige hurtigt, øh, hurtigt ud til æggefarmen, som er over ved, øh, ved spawn chunks af. Tænker jeg. For dem skal vi jo bruge, hvis vi ikke har nogen. Det er lidt ærgerligt. Dem henter vi lige. Okay, nu bliver det spændende, om der er noget her i. Er det ikke, øh, er det ikke bare det her? frem. Okay, det der er det spawn. Ui, der er masser af æg her. Snupper lige nogle af dem. Jeg kan de tage lidt mere. Sådan der. Og er der egentlig overflow på den her? Bliver det lagt ind i? Åh, oh, der. Okay, der er ret mange. Hvor kommer de ind fra? Hvor kommer de egentlig ind fra? Er det bare nogen, som de har lagt i? Det tror jeg. Jeg kan da ikke se nogen hoppers, det ville være mærkeligt, hvis det var en sidelands uh, item-elevator, det her. Så ja, yeah. jeg tror vi smutter tilbage til basen, og så sætter vi i gang i det her projekt her. Uh, men først så skal jeg lige hurtigt have skaffet nogle flere hoppers, så det får vi lige hurtigt gjort. Uh. Godmorgen Ja. Yeah. Det er her nu morgen. Nej, vent, det er det ikke. Ikke i virkeligheden. Det er det i hvert fald lige inde, i, inde på Casio <laughs> Men øhm, planen nu, det er, at vi skal have skaffet nogle flere hoppers. Og øh, det skal vi simpelthen gøre ved, at vi skal plante nogle træer. Fordi vi har ikke særlig meget træ. Så vi planter... Wow. Væk med den der. Vi gider ikke at have dem, fordi vi har nemlig silk touch på den her. Okay, sådan her. Øhm, hvis vi nu tager den der ud. Okay, så tør vi. Så tør vi heroppe. Øhm, så ja, vi, skal, vi har masser af iron jo for, for ironfarmen, men vi har ikke særlig meget træ, så vi skal derfor have skaffet en masse træ, så jeg står lige i 10 minutter og, og fælder en masse af de her slags træer, fordi det er dem, man får rigtig, rigtig meget ud af øh, per sapling, så. Derfor, eller ikke per sapling, per bone, jo. Øh, så, så derfor så bruger vi den her, nej nu fik vi den alligevel, det gider vi ikke have, så ja, øh, så ja. Det der, det blev så ikke lige så højt. Men, øh, men det er i hvert fald sådan her, vi gør. Ej, ikke igen, vel? Står vi ind i den, eller er der bare ikke? Jo, vi står ind i den. Okay. Men øh, vi kører bare videre sådan her i det tid. Jeg vil lige hurtigt sige, at øh, til jer, som ikke rigtig forstår, hvorfor jeg dog vil lave alt det her, bare for at få øh, det her pumpkin pie. Det er simpelthen fordi, at øh, den her pumpkin pie her, den mætter fire, fire madbarer. Og det er rigtig dejligt, at den gør det. Øh, fordi at før i tiden, der, jeg tror, eller jeg, jeg plejede altid sådan at leve på at spise øh, baked potatoes, og øh, der var en opdatering, hvor deres mad, det blev formindsket fra 3,5, tror jeg nok, eller så var det kun 3, jeg kan ikke huske det, men det er i hvert fald formindsket ned til 2,5, som de mætter, og det er ikke særlig meget, så, øh, så jeg tænkte, hvad er dog den bedste madressource ting? Øh, i Minecraft, Udover eller ikke på den måde Hvad er den bedste madressource i forhold til hvor meget man skal gøre For at få den Så så fandt jeg frem til at pumpkin pie Den mættede faktisk rigtig rigtig meget I forhold til hvor let det var at skaffe Fordi man kan jo lave en farm med det hele Og så kan man bare få dem til at blive opsamlet Alt sammen på samme sted Og så kan man bare stå og crafte som det passer ind Så det har jeg tænkt mig at lave Til jer som ikke rigtig følger med øh, Ordentligt og ved hvorfor hvorfor det er jeg laver den her øh, Det kan også være at jeg egentlig ikke rigtig har sagt øh, Hvorfor det er de her pumpkin pie jeg vil lave Så nu ved I hvorfor Det er simpelthen fordi det mætter 4 I stedet for 2,5 som øh, som jeg har på før Og det gør livet lidt nemmere Okay Jeg har fået skaffet en stack Plus 2 Så det burde da være nok til alt det her Tænker jeg i hvert fald Ja øhm, yeah. Nu har vi bare lige en lille ting Som vi skal tænke over Og det er at hvis vi skal lave den her kyllingfarm her Så skal der altså være mere plads her og øh, det betyder at vi skal til at terraform lidt med noget jord. Så øh, det går jeg i gang med. Jeg tænker at, øh, at jeg bare henter noget jord, øhm, og så, så vender jeg tilbage, når, når jeg lige har fået lavet det her. Jeg har fået udvidet det her øh, bjerg noget lidt mere. Eller jeg har fået terraformet det her. Øhm, og jeg ved ikke om det ser bedre ud. Ja, det, det, er i hvert fald det, vi skal have i hvert fald. Men jeg ved ikke, om det ser godt ud, hedder det. Øhm, vi kan lige prøve at gå herned. Wow, der er mange kyllinger. Jeg har smidt alle de ting, jeg ikke skal bruge dernede. Men jeg ved ikke, hvordan det her det ser ud. Om det hænger sammen med det andet, eller der skal lidt sten ind over. Øhm, og så herinde, der har jeg bare lyst op. Fordi jeg gider ikke at fylde det hele op herinde. Og det ser også ret dumt ud. Øhm, så derfor så har jeg bare lige... Lad være med at... Sådan rigtig lave noget derinde. Øhm, men ja, I må sige, hvordan det her det ser ud. Jeg ved ikke selv, hvordan det ser ud. Jeg synes, det ser okay ud. Øhm, men I må gerne sige, hvad I synes om det. Og så synes jeg, at der skal være nogle flere fakler her rundt omkring. Fordi vi skal jo bruge det her område på et tidspunkt. Og der er også rigtig mange huller, som er virkelig sager. Øhm, så ja. Sådan der. Wow, der er en mine her. Hmm. Ja, i hvert fald, så, så skal vi prøve at få brugt det her område på et eller andet tidspunkt. Nej, rip. Ej, så kommer der en kylling ned. Øh. Øh, uh. Så der. vi. Godt, vi hopper lige heroppe igen. Der er godt nok mange dyr hernede. Det er bare sådan en dyreparken. <laughs> uh, det giver mig faktisk en god idé. Hmm, det kan vi vende tilbage til. Men i hvert fald, vi skal have lavet den her, så jeg prøver lige at, øh, at se, hvordan jeg vil bygge den, og så, så vender jeg tilbage lige om lidt. Jeg er lige ved at lægge sidste hånd på værket. Jeg er øh, rigtig, rigtig tæt på at være færdig faktisk. Øhm, jeg ved ikke, hvordan den ser ud. Den er lidt primitiv faktisk, og den var rigtig, rigtig nem at bygge. Øhm, det er jo bare æg, når vi skal have det. Er, som sagt, det er ikke kylling. Men sådan her ser den ud. Den står her ved siden af. Øhm, jeg er ikke helt færdig, men jeg mangler lige det der og det der. Og så er jeg faktisk færdig. Så det, der sker nu... Lad os lige prøve at hoppe herned og se, om der er noget. Ja, der var lige fire jord. Så det, der sker nu, det ser lidt gammelt ud bagved, men derfor så har jeg taget noget polystyret med til sådan lige at dække det øh, på et tidspunkt. Så det får vi lige gjort. Men skal vi lige prøve at teste den. Hvis der for eksempel kommer 200 der, og 200 der, så lad os lege det her, det er æg, så kommer der fire ned der, og øh, det bliver simpelthen fordelt, så når den her den er fyldt op, så kommer det ind i den her, og så kører det hele vejen hen dertil. Der er ikke noget overflow protection, så det er ikke særlig godt, men det skal vi have lavet, øh, fordi det er jo æg, og det bliver gener sådan genereret i rigtig meget, så... Så på et eller andet tidspunkt, så vil alle hoppersene fylde op Og så vil der simpelthen være øh, Hvad er det der hedder? Overflow og, øh, og så er der æg der ligger og flyder her Så det er ikke særlig godt Men Det skal vi ikke rigtig bekymre os lige nu Om lige nu fordi vi har masser af plads Så skal vi ikke sige at vi tager 6 stacks æg i hver Det tænker jeg lidt Hov Og oh, det er måske ikke så godt Kan vi ikke gøre sådan her? Sådan Okay Det går fint så so, kan de kravle op her. Was, nej, det er bare en der skubber den tror jeg. Så so, skal vi ikke bare lige sige masser af dem her, sådan der. Og så kan vi lige hurtigt. No, mine kyllinger. Det well, er vel ikke hey, rigtig really, det største problem, fordi vi har jo masser af dem i forvejen. Right? Så so, kan vi ikke bare really lige skubbe de fleste op. Hør, huh. i mere. Og også dig. Uh, kan du? Nej, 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 ikke løb. Åh. Oh, dig. Du kommer lige herover. Vi gider ikke at have alle de her små kyllinger løbende rundt ved siden af. Så er der nogen, der har hoppet hernede? Nej. <laughs> okay, vi skal lige have dræbt alle dem her, som der er kommet ud over. Mm. Nej, det er lige meget. Der er i hvert fald nogen hernede nu. Og så skal vi lige det have de sidste tre stacks herover. Hvordan gør vi det, uden det sker det samme som sidst? Okay, jeg har måske en idé. Hvis vi lige fjerner øh, den her til at starte med, så gør vi sådan her. Med makro. Det er dejligt nemt. Sådan der. Og hvor blev stien? Nej, er stien dernede? Og øh, så kan vi jo bare ændre på. Hør. Ja, ja, se, det gik meget nemmere. Og så er stien hernede, som vi så lige lægger heroppe op igen, og så skulle det hele være på plads sådan, så kan vi vente til at de bliver store og så kan de rigtig oh, så kan de rigtig give os æg så, så det er jo dejligt, og så får jeg lige lavet et øh, et, sådan, et overflow protection noget til øh, til næste episode, fordi at nu tænker jeg at vi skal til at afslutte episoden solen den er ved at gå ned på Kajapaya uha og, øh, og vi skal til at afslutte episoden. Så jeg vil gerne sige rigtig mange gange tak, fordi at I har set med. Jeg håber, at det er har nyt episode. Hvis I har, så må I gerne smide et like. Det må I altid. Det, det ved I nok efterhånden. <laughs> Men i hvert fald, smid et like, hvis du kunne lide den. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste episode. Kan okay, I have det godt? Til vi ses igen. Hej hej.